sange, der handler om mit liv. Sange, der handler om kærlighed og hvornår det gør ondt, hvornår det ikke gør. Ligesom at faktisk bare at blive voksen på en eller anden måde. Albumet hedder Juvenile. Så det er sådan, det er lidt ligesom, hvad skal man sige, lige nu er det første tidspunkt i mit liv, hvor jeg føler faktisk, det er okay at være den, eller jeg er. Så den handler lidt om at være der, hvor jeg er. Eller vi har lavet arrangementerne, og nu er det ligesom at få dem ud til folk og vise alt det nye musik, der er. Det bliver spændende, det bliver også, jeg er fandme nervøs for at se, hvad fanden folk synes, og hvordan folk de har det med det, men jeg glæder mig mest af alt bare til at komme ud og prøve nogle nye ting af. Jamen det live, det kan, det er for det første, så hører man musikken rigtigt. Altså man hører og man ser personerne, det er jo så en ting. Men også det med, at der ikke er alt det der, alle de effekter, der altid er. Selvfølgelig er der noget af det, men det er også det der med at få musikken rigtigt ind, hvor det ikke er lige så perfekt, sådan at det bliver levende. Det er den live-oplevelse er for mig i hvert fald, det er, at man kan mærke det på en mere organisk måde, simpelthen.